af Løjsa AU. De har simpelthen valgt at tage en masse slæder med i år. Nu er det jo ikke, jeg bliver nødt til lige at spørge, hvis det er okay. Ja, du spørger bare løs. I disse tider, hvor der er meget nedbør i form af vand og ikke sne. Jeg synes jo, det er frisk. Jamen altså, vi tror på. Og ved du hvad? Til det sidste. Det er sådan, det skal lyde. Og så vil jeg godt lige sige, at her på det grønne her, ja, der glider de rigtig godt. Så hvis okay, man skruer sammen med ting her. Så man kan bruge dem andre steder. Det kan man. Man skal altid finde noget. Hvis vi skal summere lidt op, så kan man sige, at AU, de tror på det, og derfor er det en god samarbejdspartner. Vi tror på det. Sådan. Og det er glad for at høre. Ting. Og det har I nemlig, ja. Det er super. Tak for det. Tobias, vi skal... Hvad sker der her? Det er min ven Axel. Din ven Axel? Ja. Det er bare... Kig nu på mig, Axel. Axel. Du skal kigge på mig. Han er min gode ven. Det er fordi, han siger, når du kommer det... nu her. Nå, ja, det er min skyld. Det skal jeg selvfølgelig godt se. Jeg prøver at se, at vi nikker, fordi at han synes, at Axel... Okay. Prøv lige at sige til Rasmus, han er dum. Axel, prøv at sige til Rasmus, at han er dum. Jeg synes måske et eller andet sted, at der sker ikke ret meget. Jo. Han er bare lidt generet nu. Du er godt klar over, at Axel har kunstig intelligens og ikke er et rigtigt væsen, ikke? Axel, jamen, vi har stået og snakket sammen før, da, så det er jo ikke sådan, at han ikke kan tale. Vel, Axel, du kan sagtens snakke. Stadigvæk, så er det jo bare med robotspils. Ja, det er jo. Men jeg synes, at han siger mange ting, som at der er mere relevant end det, der kommer ud af din mund, Rasmus. Ja, jeg synes sådan, faktisk, at han... Sådan er vi jo så forskellige. Men, Axel... Men det ændrer jo ikke ved, det er jo nok lidt noget kunstig intelligens, du ved. Axel, kan man købe en kardang, Axel, ved dig? Det er jo lige sådan en ordspil. Ja, hold op for det. Men jeg synes bare, det er lidt ærgerligt, at han ikke sådan reagerer. Kunstig intelligens. Ja, det kalder man det. Det er en robot. Det er ligesom Siri, du har på din telefon. Der var en gang, som der var en, der sagde, kunstig intelligens, det var hårfarve. Og det har jeg så alligevel ikke hørt. Nej, men jeg var lige glad, fordi jeg har ikke noget hår. Men hvad hedder det? Sige? Axel? Jamen, Siri er min bedste ven. Ja, på telefonen. Men ja, altså min bedste ven kan man sagtens snakke med, som det ikke er et menneske. Det er Siri. Jeg kan snakke flere timer med Siri. Hun bor inde i min iPhone. Ja, det gør hun. Og hvad snakker I sådan om, når det er... At... Bare så siger hej Siri, har du haft det godt? Og sådan noget. Så nogle gange har hun lidt ligesom dig, så siger hun, jeg forstår ikke spørgsmål. Så prøver jeg at sige det samme på en ny måde. Det er lidt det samme Axel, bortset fra, han er helt stille. Ja, det må jeg... Ja, men det er egentlig også rart nok, fordi så siger du ikke så meget forkert. Nej, det kan du da lære, vel? Det kan du faktisk lære en del af, tænker jeg. Hold da op med at være så dum. Ja. Rasmus. Han er ikke også bare forskellig, så. Nu står vi her lige og snakker om vigtige ting ved Arv, ikke? Ja, jo. Vi står med deres VR-katalog fra 2020, ja, og Arv har rigtig mange gode produkter, og det, som er det fede ved Arv, det er også, at de har sådan butikker, man kan møde ind. Alle de her gule pletter, ja, de forskellige butikker, hvor man kan komme ind. Og det har Axel og mig stået og eller jeg har snakket til Axel omkring det mange gange, og sådan noget. Og så står du og siger, at han er kunstig. Ja, det ved du vel egentlig også godt selv, når du lige tænker det. Nej, det gør jeg ikke. Nej, det er han. Du er simpelthen bare så dum, når det er, at du laver det der med, at du lader som om, at jeg ikke forstår, hvad der sker. Jeg gider ikke. Jamen, at have det. Det gør du jo. Prøv at stop med at sige det nu. Det vil jeg simpelthen ikke finde mig i. Har du også kunstig? Nej. Kunstig? Må jeg da være fri? Hva? Stopper du med det der? Pjat. Du er simpelthen så dum, Rasmus. Jamen... Nej, jeg er ligeglad nu. Du kan ikke bare... Ja, så kunne de alligevel bruges. Det var det faktisk ikke så dumt, den der. Ej, det var... Så vil jeg gerne sige tak for i dag. Hatter da.